Det her med at få en ny valp, det er jo kæmpestort. Det er jo en helt ny epoke i ens liv, der starter der. Om man har haft valp før, eller det er ens nummer 2, 3, 4 eller 5. valp, så er det stadigvæk en ny epoke, der starter i ens liv. Og det, der er rigtig, rigtig vigtigt, lige præcis i den her video, som vi skal snakke om, det er den 6. uge af valpen. Det vil sige, at familierne har jo ikke fået valpen hjem endnu. Det gør de jo først om 14 dage, altså når hunden er, eller valpen er 8 uger. Og så kan man sige, hvad er det, vi filmer nu? Vi filmer den 6. uge, og I kommer rundt og ser de her familier, som der er kommet i dag, fordi de skal have de her valpe med hjem, som de hver især sidder med. Og så kan I undre jer lidt over, at de sidder hver for sig, alle de her mennesker, der sidder her. I kan se hernede, sidder og hygger og laver nogle ting. Så skal jeg nok forklare jer, hvad det er, vi laver, og hvorfor det er, at vi laver det her med, at de sidder hver for sig. Der. Så når I kommer rundt og møder de forskellige familier, så er det simpelthen fordi, at det handler om her, det er, at den 6. uge er så vigtig. De har de her tre sanser, som de har med ørerne og med øjnene og med næsen. De er så udviklet nu, at de kan bruge alle tre dele rigtigt. Selvom de får øjne, når de er 14 dage gamle, altså for en måned siden, så ser de jo ikke lige så klart, som de gør nu. Og det vil sige, at alle de sanser, de har nu, dem bruger de. Og forestil jer, at man har et par briller på, eksempelvis, eller man ikke har briller på, man kan ikke se noget, og så får man briller på, og så kan man se noget. Det er lidt det billede, vi skal have nu. Det er, at gud, nu ser verden sådan ud. Og det, der ligger i det, det er, at vi har taget dem ud, valpene, hver især, væk fra moren. Vi har taget dem væk fra alle de andre valpe. Det er derfor, de sidder med afstand på. Vi har taget dem ud et sted, hvor de ikke er 100% trygge. Og det skal de heller ikke være fra starten af. Fordi det er noget, vi skal udnytte nu. Det er det her med tryghed. Hvor kan de få den nye tryghed? De har den hos moren. De har den hos de andre valpe. De har den selvfølgelig hos avleren, den der nu engang har avlet valpen. Der har de jo også den her tryghed, som de nu kender ved de forskellige mennesker. Og stemmerne og alle de her ting. Og problematikken her er jo lidt, at det er, at den her valp selvfølgelig også godt kender fotografen, så kommer hen. Men det vi vil opnå med det her, det er jo rent faktisk, at de skal føle trygheden hos den nye, altså hos den nye ejer. Den duft, de begynder at bruge nu, den her, jamen jeg er lidt utryg. Ham her er ikke så utryg, som I så, at nogle af de andre, der egentlig bare lå der. Lidt frem og siger, jeg tør godt, og det er fint. Men han bliver hos sin nye ejer. Og det, der er væsentligt, det er, at begynde at bonde nu, det tager de altså med ind i voksenlivet. Husk, de er 6 uger gamle nu, men alt det, som de tager med fra de 4 uger til de 16 uger, det tager de med sig ind i voksenlivet. Og det vil sige, den bonding der, den kan du ikke lave om. Fordi du får den ikke lige så stærkt, når den er 8, 10 og 12 uger. Du får den, men den her, den er bare skarp. Virkelig, virkelig for alvor. Altså, hyggeligt at se, ikke? Så går vi bare herhen, og så kommer han selvfølgelig hen til sin nye mor, ikke? Fordi, der er også trygt. Og det er lige præcis det handler om. Og også uagtet, at man er børnefamilie, så kan I se nu her, at det handler jo også om, at børnene også skal være med i det her. Fordi, når vi laver det her, ham drengen her, han skal jo have 4 dufte. Han skal jo have 4 familiemedlemmer. Så det der med at lade børnene blive hjemme, glem det. Tag dem med. De skal dufte. De skal se det her. Hvad er det, der er? Hvor får jeg min nye tryghed? Når jeg ikke er sammen med min mor, jeg er ikke sammen med alle de andre valpe, jeg er heller ikke sammen med den breederen. Nu er jeg sammen med en ny familie, og der kan jeg få nøjagtigt den samme tryghed, som jeg kan, når jeg er sammen med der, hvor du normalt får trygheden, altså hos moren eller hos de andre valpe. Så som jeg sagde fra starten af, det er jo noget underligt noget at tage dem ud, starte med at komme nervøse. Du ved, hey, hvor er lige henne, og hvad er det? Men det er simpelthen for, at de får den her tryghed hos os. Altså hos den nye familie. Og det er det, der er væsentligt, og det, der er vigtigt. Så det her, det er et skridt på vejen til, når man skal vælge sin valp et godt sted fra, så er det, at vi må også godt stille nogle krav til, altså krav er jo noget, vi stiller både den ene vej og den anden vej. Vi kan også godt stille det til avleren, og avleren kan også godt stille det til familierne. Og på den måde får vi bare et nogle fede match, og det er det, der handler om. Det er, at vi får det her ind, at man siger,
Hvis du nu siger, jamen bror, jeg vil jo ikke bare have for en valpefabrik, hvad? Hvem vil gerne have for en valpefabrik, hvor de bare bliver avlet på, du ved, derudad, og man ved dårligt, hvad der er lavet? Det er der jo ikke nogen, der gider. Det får vi ikke gode hunde ud af i den anden ende. Vi får gode hunde ud af at være en god avler, lave de gode ting, lave adfærden fra starten af, og så finde de rigtige familier. Det er det, det handler om, og det rigtige match. Så det er bare det, det handler om på vejen til at købe sin valp. Ja, jeg mig kender du også ikke, skat. Ja, det er rigtigt, dreng. Sådan, nu skal jeg nok lade være at forstyrre jer. Så jeg går lidt væk, så kan I klikke til ham, eller kysse ham, eller du ved, sådan hen. Og så går jeg lidt væk igen, ikke? Der var lige en, han kendte der. Og derfor går jeg jo selvfølgelig væk. Det er klart, fordi det er jo ikke mig, han skal være tryg ved om 14 dage. Der skal han jo være tryg ved sin nye familie. Så der var lige et forstyrrende billede med mig. Men det er simpelthen det, vi gør. Så stil nogle krav til dine avlere, og avler, stil nogle krav til dine købere. På den måde, så undgår vi alt det her adfærdssjov, som der kommer fremadrettet. Så kan vi hjælpe på den fede måde. Så jeg glæder mig til at hjælpe jer, og i øvrigt kan I gå ind og se på vores VIP Academy, hvordan vi gør. Så god fornøjelse. Jeg tuller lidt rundt med de andre.